man havde den der forskning om, at sanitetsfolk, de var sikre, fordi dem holdt folk fingrene fra. Jeg var så afsted med det første hold i Irak i 2003. Vi havde gjort det fra starten af, at vi havde fået en masse amerikansk og britisk materiel op under neglene, som de havde haft med sig ind, da de rykkede ind et par måneder før. Både forbindstoffer og væsker, intravenøse væsker og drop og medicin og alt muligt forskelligt. Så vi behandlede faktisk en del civile inde i indianerfortet, inde i Kunde. Vi behandlede mange brandsår for eksempel hos de lokale. Det er sådan en meget sådan udpræget ulandsskadesmønster. Det har jeg også set andre steder, at de får mange brandsår. Jamen, fordi der er mange åbne ildsteder og petroleumsovne og den slags. Og det enten ryger det i luften, eller også så vælter det. Der er så mange børn, der får brandsår. Vi havde jo begrænset muligheder. Vi kunne jo ikke rigtig lave så meget kirurgi, men man kan komme ret langt, hvis man kan bedøve nogen. Og så kunne vi bruge en masse af det der overskudsmateriel, vi havde. Og altså helt simple ting, improvisere med ren plastik, vand, ting vi kunne give forældrene med hjem, fortælle hvordan de skulle håndtere den, så kunne de komme sådan med tilbagevendende til nogle kontroller, så kunne vi eventuelt bedøve dem igen lige og få styr på de der sår igen. Det sjove det hele er jo rent faktisk også, at brandsårsbehandlingen har også flyttet sig noget siden. Så når jeg ser sådan på det nu, så var det, vi gjorde dernede, det er faktisk en fuldstændig, totalt moderne brandsårsbehandling. I Kurna hed det sig på det tidspunkt, at der var nogenlunde sikkert. Så der kunne man gå ud i patruljestørrelse. Eller ja, som lille patrulje. Medbringer personlige beskyttelsesmidler, lange våben osv. Men blød hat og i øjenhøjde med folk. Det var sådan set, det blev anset for at være et sikkert område, men området i bred almindelighed var jo ikke sikkert. Der var jo en del træfninger, og vores patruljer blev med jævne mellemrum fanget i, hvad vi jo ikke rigtig på det tidspunkt vidste, om det var egentlig angreb på dem, eller om det var fordi, de blev fanget i sådan skamysler mellem klaner, bander osv. Der var jo faktisk flere, plus også kriminelle, ikke? Så vi var jævnligt ude, altså jeg havde der flere ture ud om natten, hvor vi måtte rykke ud med sanitetsforstærkning til vores, når de var i en eller anden form for træfning, føling, hvad man nu skal kalde det. Man havde den der forskning om, at sanitetsfolk, de var sikre, fordi dem holdt folk fingrene fra. Og hvis bare der er et rødt kors på, så sker der også ikke noget. De her britiske ambulancefolk, de fortalte jo om, hvordan da de rykkede ind i Irak, de var mål. Altså, det var simpelthen dem, der blev taget ud først, fordi de havde de her røde kors, der identificerede sig. Så de havde fundet ud af, at dem skulle de ikke have. Vi var generelt ret utrygge ved ikke at være særlig godt bevæbnet. Altså, jeg var for eksempel ikke udstyret med et langt våben dernede. Jeg havde kun min pistol. Vores PMV'er var jo ubevæbnet. Der var jo ikke noget LMG, for eksempel. Så på den måde, synes jeg jo, og det var vi jo flere, der syntes, også, var vi jo i princippet virkelig også lidt en altså, vi udgjorde jo også en risiko for dem, der skulle passe på os, fordi vi jo virkelig ikke var særlig godt i stand til at passe på os selv. Jeg tror, jeg har lært at tænke mere ud af boksen, og jeg tror også, jeg har lært at sætte pris på noget af det, man har, når man er klar over, hvor nemt man kan miste. Og jeg kan huske, da jeg var i Irak, der var min ældste datter, hun har været 5, og min yngste, hun var godt et halvt år. Og jeg kan huske, da vi første gang rykkede ud klokken kvalme om natten, og tænkte, okay, nu skal vi lige finde ud af, hvordan vi helt nøjagtigt gør det her, når vi kommer ud, fordi så gennemarbejdet eller samarbejdet var vi ikke. Og jeg sådan skulle sidde og sige til en af de her medics her, at jeg ved, hvad der er i taskerne, jeg kan godt uden bare klare mig selv. Hvis du bare sørger for at sikre mig, og så tog jeg selvfølgelig ladegreb på min pistol, men man ligesom tænkte, og så kan jeg huske at tænke med mig selv, nu håber jeg kraftedeme, at jeg kommer hjem til mine unger.